indkøb på kanalen igen. Og vores nye stil er jo, at vi prøver at sidde i sofaen og gøre det. Det er den nye stil, vi har. Vi sidder i sofaen og tager et stille og roligt indkøb for at ro på drengen, ikke? Og lige chiller. Skal vi se på dagens indkøb? Vi har flæskesteg i kæften her. I en flæskesteg i kæften. Det kan laves om til alt muligt gigant kinesisk lækkerhed. Så når I ser kinesisk gudekød, så nogle gange er det bare et flæskesteg, som er lavet om til et sukker. Helvede, ikke? Så det er lækkert, ikke? Farm flæskesteg, og jeg håber, man kan se det. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se, men her er vi, ikke? Flæskesteg igen. Nummer 2 flæskesteg, fordi at hellere 2 flæskesteg på taget, end en i kæften. Jeg ved, jeg kan ikke huske, hvordan man siger det. Et eller andet noget på taget, ikke? Og så har vi Farmans Baby her. Cookie. Ikke? Marabu cookie. Det er mørk chokolade. Normalt er jeg ikke så meget til mørk chokolade, men når de cookies, så er det okay. Det er klart, at man kan ikke, altså, du kan ikke spise en plade mørk chokolade. Det er der ingen mennesker, der kan, vel? Og så har vi pasta her, en pindepasta. Det er lækkert, hvis man er en baby. Og så har man, du ved ikke, vi snakkede i sidste indkøbsvideo, snakkede vi om ostefinger. Og det her, det er fiskefinger, ikke? Godt. En fiskefinger der, og en til fiskefinger her. To af dem. Det er meget godt, hvis man er lidt. Man er lidt kogt, ikke? Man har fiskefinger på panden. Det er lidt baby, men her er vi, ikke? Fars jordbær. Der var en gang, hvor vi lavede jordbær milkshake. Det laver vi ikke mere. Men der var en gang, ikke? Og her, farmas jordbær igen. Hurtigt videre. Og ny pasta på drengen. En giga spaghetti mix. Og ja, det er jo godt, hvis man er italiener. Og det er vi jo på kanalen. Og så her, lille kakao. Den er på tilbud til 5 kroner, tror jeg. Egelykke kakaomælk, og vi købte jo 18 chokomælk for noget tid siden, og det var virkelig, altså det var virkelig ulækkert. Ikke fordi chokomælk er dårligt overhovedet, men jeg tror jeg drak ja, 17 på 10 dage eller sådan noget der, så ja, halvanden om dagen eller et eller andet der, altså shit, hvad fik det virkelig dårligt, ikke? Og den har vi lige en til af også, ikke? To af dem, baby. Godt. Og så har vi en jalapenos. Det er faktisk gigant, når man connecter pizza eller andet, så bare fyre uendelig jalapenos på, ikke? Det er, altså, du har sådan en fryspizza, ikke? Og så tænker du, hvad skal jeg på? Bare uendelig jalapenos, det er godt. Glemte at købe dressing på pizza, så har jeg stadig kun ketchup. Så det er lidt baby, men her er vi. Og så har vi flere kinesiske nudler, det købte vi også sidst. Fordi at, når man køber noget, så køber man max, ikke? Og hurtigt videre til farmands hindbær. To hindbær her, og det er ikke noget, jeg rører. Jeg kunne ikke få på at røre det med en med en død gummihammer, vel? Så det skal vi ikke have, vel? Det er nogle andre, der connecter det. Her, en juice, appelsin. Appelsinjuice, det giver sig altså, lidt mareridt for barndom, gør det ikke? Appelsinjuice, æblejuice, det er meget bedre, ikke? Og så har vi her, det har jeg aldrig set før. Hvad fanden er det her? Krydderi. Chipskrydderi. Jeg ved ikke, er det til at lave dip eller et eller andet? Så er det grønt snackchipskrydderi. Jeg ved det ikke rigtigt. Og så har vi en til her. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad det er, men jeg kender en, som ved, hvad det går ud på. Så det vil jeg lige spørge om, hvad fanden er det her. Ja, det ser spændende ud, ikke? Men det er lidt mærkeligt, ikke? Og så har vi altså, der er en pose chips, jeg ikke kan lide. Der er en pose chips. Jeg elsker sour cream. Sour cream onion, det er fucking godt. Og Lace er jo også godt. Lace er jo kvalitivare. Men af en eller anden grund, så kan jeg ikke fordrage Lace sour cream. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg får det virkelig dårligt. Både når jeg spiser dem, og bagefter. Der er en eller anden mærkelig eftersmag. Lace sour cream er anderledes fra alle andre sour cream. Det smager virkelig dårligt. Klart, vi kan heller ikke lide vinegar chips. Det er klart, at eddike, du ved, det er selvfølgelig også sindssygt. Men der er så nærmest ikke nogen chips, som vi ikke kan lide. Altså, jeg hader Lay's sour cream. Jeg mener seriøst. Lay's fucking sour cream. Det er svært at sluge, når man ikke støder, vel? Og så har vi lige noget toiletpapir og sådan noget. Det gider jeg ikke lige vise, vel? Så det kan vi vise bagefter. Så ja, det var dagens indkøb. Men altså, hvor det sygt, ikke? Jeg kan simpelthen ikke fordrage Lay's sour cream. Og her er vi, ikke? Nå. Vi kigger på det. Vi har også noget toiletpapir her. Vi lige kigger på det, ikke? Bob. Okay, vi har to køkkenruller og to toiletpapirsmisser, ikke? Og så har vi Lay's sour cream.
Jeg har appelsinjuicen, spaghetti, jalapenos, to fiske, fiskemisser var lige ved at sige, to fiskepinde. Og så de der pindemis, ikke? To kakao, skal prøve den ene dag, smager sig ikke lort. Hindbær, kinesiske nudler, dobbelt jordbær, cookie og to flæskesteg. Goddags, vi ses på grinden. Læg sour cream. Ej, hvad? Hey.